Hej, jeg hedder Søren Grønbæk. Jeg er en af udviklerne bag Builder World. Builder World er et moderne spil til en moderne verden. Når man bruger Builder World, lærer man meget om naturteknik, og hvordan man undgår at ødelægge miljøet ved at bruge sol- og vindenergi. På spilværkstedet der er vores vigtigste råstof de unge spilerfaring. Når vi bruger Builder World i undervisningen, så skaber vi et rum, hvor både spiludviklere og lærere og gamere kan blive klogere på, hvordan man kan skabe spil baseret undervisning. Når vi giver vores unge den her rolle, så bliver de sat i scene på sådan en måde, at deres viden og erfaring bliver relevant i forhold til at udvikle spilbaseret undervisning. Det er anderledes, fordi vi plejer ikke at gøre sådan i timerne, og jeg synes, det er sjovt, fordi vi kan komme ind på en verden sammen med vores venner, og så kan vi skabe noget nyt sammen. Builder World, det er et 3D-simuleringsværktøj, som giver mulighed for at gengive verden uden for skolen. I det her tilfælde Helsingør, hvor eleverne kan gå rundt i deres lokalmiljø. De kan se, hvor deres skole ligger, de kan se, hvor deres eget hus ligger, og så kan de samtidig få lov til at bygge ting, de kan få lov til at undersøge problemer i noget, der er genkendeligt, som er en verden, der kan være svær at gengive, når man er i skolen og ikke har adgang til den verden, der er uden for skolen. Og det gør det stærkt motiverende, at det er genkendeligt og meningsfuldt at arbejde med noget, som er tæt på det, som eleverne kender i forvejen. Jeg synes, det er rigtig sjovt at bruge Builder World i undervisningen, fordi det er anderledes. Så lærer man også om energi, og hvordan man bygger ting, og hvordan man bruger strøm. Fordelen ved Builder World som et læremiddel, det er, at det er et stærkt 3D-visualiseringsredskab. Så i stedet for læreren fortæller dem om konsekvenser, og de skal forestille sig det, så bliver det virkelig inde i spillets verden. De kan eksperimentere sig frem til forskellige konsekvenser. Builder World påvirker læreprocesserne på den måde, at eleverne frit kan danne hypoteser om, hvordan verden er. De kan producere selv inde i universet og får et ejerskabsfølelse til det, de producerer. De kan også ved at opsætte scenarier selv danne spørgsmål og undren omkring den verden, de lever i. Så der er mange forskellige muligheder for at skabe læringsforløb i Builder World. Det er i virkeligheden et spørgsmål om, hvad læreren kan forestille sig at gøre. Det er sjovt, fordi at man ikke laver sådan noget her i timerne, og fordi at det ikke er sådan bare sådan ude i skoven og sådan. Det er mere også med byerne og husene og energi og sådan noget. Ja.